Det er så meget første gang med automatgear. Og vi kører derudad. Det var i hvert fald ikke den. Vi kigger ned på gearne. Hvad kan det stå for? Og så kigger vi lige hen, og der mangler en pedal. Hvor er den henne? Lød det rigtigt? Det finder vi ud af. Det lyder lidt skægt. Jeg prøver den der. Det hedder L. Lige nu filmer jeg lidt sjovt, for jeg sidder lige og prøver samtidig at kigge, hvordan det er. Ned. Giv satan. Med bremse. Så prøver jeg igen, men det er lidt svært, fordi vi bremser lidt hårdt op en gang imellem her. Det tror jeg på, at det Ui. der er altså virkelig gang i bremsen. Vi prøver at filme, hvad sker der her. Jeg er ikke helt glad for det her, det må du sige. Jeg går ud fra, at Mark kan fortælle mig, hvordan det her Se, vi kommer fremad nu. Det kører. Lige om lidt kommer der en. Mark må da for fanden kunne fortælle, hvordan Han må det er lige automat. træne lidt. Det må smart, tror jeg. Er vi på vej ud nu? Er det lige så slemt som flyveturen? Det her vil jeg sige, umiddelbart er det værre at finde. Det er ikke propeller. Jeg håber ikke, der er nogen, der ser det her. Ej, jeg kan ikke gå i trafikken og køre med den her. Det var polisen. Det var polisen, vi ikke lige nåede at fange. De nåede heller ikke fange os. Nej. Og de lagde ikke mærke til, at vi var lidt suspekte. Nu prøver jeg med et andet bogstav her, så det går bedre. Vi kigger her. En anden lille detalje er, at vi ikke ved, hvor vi er. Lyder den ikke bedre nu? Ja. Du har sat den på det rigtige bogstav. Du har allerede lært bilen at kende. Tillykke med det. Nu tager vi altså lige en chance. Ham der. Det er stress i 10 procent. Men vi klarede et kryds. Ja. Hvor er vi nu? Får du sved på panden? Jeg prøver at holde kameraet stille, men det er lidt svært.